det var et spørgsmål om investering. Det skete på et tidspunkt, hvor vi havde mange investeringer i gang, og vi gerne ville variere investeringerne. Og så kom der et godt tilbud om, at vi kunne købe det her område. Og nogle gode idéer. Og blandt andet ideen om at lave hotel. Hovedtanken var, at så meget af det originale skulle bevares, som det var muligt. Men samtidig så skulle det også etableres sådan, at det var et tidsvarende bygningsareal, hvor man kunne drive en fornuftig hotelvirksomhed. At man kan bruge sådan en flot gammel bygning til noget så moderne som et nutidshotel, og være klassificeret så vel, som det er, det er jo i virkeligheden dejligt, fordi det betyder noget for den investering, vi lavede. Det kan vi jo lige så godt sige ærligt. Men det betyder også noget for det samfund, som virksomheden virker i. Og for sygeplejerskerne at kunne komme her og sige, at det er vores pensionskasse, der står bag ved det der, det giver selvfølelse. Ja, det blev jo det, vi drømte om. Det blev et velklassificeret hotel med en fantastisk beliggenhed og med mange, mange muligheder for et stort publikum. Og området har jo en helt særlig charme. Jeg ved ikke rigtig, om jeg havde nogen klar forestilling, da jeg var her første gang, fordi det var jo et byggekaos. Men jeg kan sige så meget, at det har været en fantastisk glæde at følge tilblivelsen af Kongens Fjord og udviklingen på Kongens Fjord. Og takket være vores første formand, så fik vi den jo meget tidligt hotellet ind i en fornuftig udvikling. En gang i 80'erne gik det op for os, at en stor del af sygeplejens historie bare forsvandt. Fordi man nedlagde de gamle alderdomshjem og plejehjemmene, begyndte man også at ændre på, og man nedlagde sygehuse i stor stil. Og når man gjorde det, så forsvandt tingene. Og sygeplejersker har noget meget karakteristisk ved sig, og det er ikke kun i Danmark. Det er over hele verden. At de gemmer ting, der er for gode til at smide ud, men som de aldrig bruger. Og så kom den idé op i midten af 80'erne, at vi skulle prøve, om ikke vi kunne samle noget af alt det der, og så på en eller anden måde få det præsenteret. Fordi det jo også er kulturhistorie, det er jo ikke bare sygeplejens historie, det er også kulturhistorie. Og så blev vi enige om i Dansk Sygeplejeråds hovedbestyrelse, at så ville vi lave vores eget sygeplejemuseum. Og der findes ikke, eller fandtes ikke, noget med til i verden. Og så var mine øjne jo altså faldet på pavillonen her ved Kongens Fjord. Ja, det var jo bestyrelsen, der godkendte det, men i første omgang troede de ikke, jeg var rigtig klog, da jeg foreslog det. Men så fandt de ud af, at det var faktisk ikke nogen dårlig idé, fordi hvad er mere naturligt så, end at udnytte bygningens indretning? Og det er jo originalrummene, der står dernede. Og der har man altså passet de dårligste tuberkulosebørn i en årrække. Så det er ligesom en cirkel, der er blevet sluttet.